Okay. Det har jeg aldrig hørt før i mit liv. Er vi enige, Naja? Maja? Naja. Ja. Okay, bro. Hvem tror du, at det bare er? Den der Simone Barnes eller hvad? Oj! Nej, så dunker mig bare. Nej, Simone. Nej, jeg er ikke Simone Barnes, bro. Jeg kan ikke det der folk sammen, bro. Prøv lige spil. Hvilken vej er det? Jeg tror ikke, jeg er. Den vej eller den vej? Den der Jeg svær på den vej, bro. Den vej. Smil. Oj, jeg flytter. smil du på. Jeg har ikke noget hår på hovedet, jo. Du glemmer, hvor fucking noget det er. Ej. Kom så. Altså, er der andre end os, der gør det her? Okay, så er der andre. Kom nu. Hun dræber dig. Jeg tror ikke, jeg kan do det. Jo, du kan godt. Ej. Nej, Jo, luk den. Stå på det. Luk den. Langsomt. Nej. Så med dig, så heller være alene. Lad os mit bunders flag. Kom lidt. Okay, nu laver vi en drukleg, hvor det går ud på, at hver gang man ser nogen, man kender nede på Nørrebrogade, så skal man bunde sin drink. Er det voldsomt? Det finder vi ikke. Fordi Joe bor vitterligt lige ud til Nørrebrogade. Og det føler jeg lyder som den sjoveste leg ever, men nu må vi se. Skal vi ikke sige, at man bunder? Tror du, man ser så mange? Okay, her er reglerne. Hvis man ser nogen, man kender, bunder man. Hvis man... Hvad fuck sagde vi? Ser... Eller hvis 5C kører forbi, tager man en tår. Hvis... Tår til jer begge to. Fuck, det er sjovt. Ej, det er så dreng. Okay. Nej. Ej, hvad fuck? Hvordan kan en blomst gøre det? Ja, det er Fucking nøje en blomst. What? Natural time. Hvad var det mere? Der var regler. Hvis man råber af nogen... Voldbud drikker man tår. Hvis man råber af nogen, så må man give 2 tår til de andre. Hvis der er et par, Hvis der er et par, tager man en tår. og hvis der er nogen, der har hot pink på. Eller hvis man kender nogen. Eller hvis der er en, der er hot. der er hot pink på. Nej. Ej, ja. Sig mig, vil du ikke lægge? Jeg filmer alle mine 3 dage på Egmont. Du bor her ikke eller hvad? Nej. Ej, der er aldrig gættet. Sindssygt. Okay. Ej, men altså, ja, men det... Igen, når man kommer derfra selv, så er det nemt at spotte det på andre. Er det rigtigt? Hvordan det? Altså, jeg hele sidste år, ikke? Der arbejder jeg sammen med førtidspensionister. Og så med det samme, der halvdelen af dem kan jo ikke snakke dansk. Så når jeg ser dem, og jeg ser deres navne, så nogle gange så står jeg bare med dem. Vil du gerne have, at vi snakker persisk i stedet for? Og så... Okay, ja. 70% af tiden, så siger de bare ja. Så snakker jeg rent sammen med dem, og så rådgiver dem på den måde. Hvad du ikke? Så du må gerne komme ned nu, jeg skal nok give en penge. Crazy. Ej, what? Ej, han er økonom, Ja. Hvor fuck kan det I mand fra sig? Vi mødte hinanden sidste år her.
følger. Nu er jeg helt ud af mig selv, og jeg det er nu slaget gælder. Jeg føler mig helt uden propeller. Stop, du gælder i det hjerneceller. Så bare glem hvad de siger, glem hvad de siger. Og det er jo godt for dit cardio. Jeg er kun farlig for dit tiger. Flot som så fire. Gør selv min underbo. Lad mig se dig white girl. Helt ned fra gulvet til mig girl. Jeg elsker når du viser mig dit tegn girl. Og når du viser mig du er dit egen girl. Så bare glem hvad de siger, glem hvad de siger. Du siger på engelsk, du er da ikke rigtig klog. Du taler sproget. Der er damer, der er mænd, alt der går amok. Snoopy, Scooby, Dobby, Doo. Scoop, Molly, Satan, Scoop som en is. Du, Scoop, ja. Du, jeg glemmer pludselig mine ord, men det er okay. Vi skåler blot for sådan, at det er ryge med Snoop. Og sådan, at det er ryge med Snoop. Under. For det er et vidunder. Hold an, hold som en oldekolde. Hold som an. Hold an. Jeg undrer mig, jeg tænker lidt, hvordan Asger bliver, når han kommer tilbage fra Holland. Der er så mange ting, der banker på, jeg har ikke tid længere. Nu er du hjemme og vil, hvis jeg ikke så, der havde det været nemmere. Så er der mange år. Jeg vil gå som Chewbacca, og på farten i går som Schumacher. Ikke noget, der slår. Sommer, solskin og en iskold tår.